Hej guys, velkommen til nogle video. I dag skal vi spille eller velkommen til den første video faktisk. Så i dag skal vi spille Peak. Og det er Bing Bang. Og det er mine to venner. Roberto og Bing Victor. Bong. Kom, lad os gå i gang. Og velkommen til kanalen. Yay. Vi spiller på det normale. Vi spiller på Peak, ikke også? Ja. Okay, godt. Jeg tror ikke Victor kommer til at snakke så meget, fordi han er lidt racistisk. Vi er nødt til at redde Bing Bong. Så vores mål, det er os her, ikke også? Jeg er virkelig dårlig til at tegne. Sorry. Så vores mål er at komme op af bjerget. Altså, der er flere maps, men jeg kan ikke finde noget tegn. Og vores mål er at komme over til Peak. Ja. Wow. Wow. Nå, lad os se, hvordan det går. Ej. Okay, hvem skal holde bøn på klat? Hvem skal holde backpacken? Jeg vil gerne have nogle bare. Jeg kan tage Tak. Og dette bliver kun POV af mig, på grund af at de kan ikke filme endnu. Og det er heller ikke, jeg tror ikke poison berries. Stop. For helvede. Nej. Men det er ikke sådan med på kanalen, men jeg tror det kommer til at være med i mange videoer. Så ja. Vores mål er at komme hele vejen op til toppen. Yeah. Bing Bong, siger vi nå op til toppen? Han sagde nej. Åh. Men vi gør ikke som Bing Bong siger. Bing Bong, skal vi gøre hvad du siger? Hvad hvis jeg ikke har lyst til det? Ja, det er sådan et relativt godt spørgsmål. Maybe. Det er måske, og måske er jo bare den måske, så nej. Nej. Okay. Okay. Jeg har fundet 2 af de her luggages. Bandage. Chubby shoe. Roberto ved meget om shoomsene. Roberto, kan man spise dem her? Det kan man altid gøre. Kan man? Jeg beholder de her bandages. Men det vidste jeg ikke. Ikke så du fortjener ikke. Du fortjener ikke en band. Du kan også poison berry. Nej, altså, Roberto, jeg vidste jo ikke, jeg har noget idé. Det eneste, jeg ved, at man skal op til toppen. Og lidt mere, men stadig. What the ligger med? What the stick man ikke med? Jeg besøger. Flere. Tak. Hvem vil få Big Bag til at gå på den der? Altså, hvad laver du? Jeg har spist en granola bar og en chubby shroom, så jeg tror måske det var dig. Jeg vil blive så meget cancel på YouTube. Det kan jeg det er sådan en video. Ja. Nå. YouTube vil gerne cancel os, men de vil ikke cancel Players. Det er et meget godt spørgsmål, hvorfor de ikke gør det. Hjælp mig lige op. Hjælp mig. Jeg overlevede. Nej, det er ikke. Men I kan bare kalde den blå person for Vicky, og den pinke person for Bobber. Jeg tænker derop. Hvad? Ingen siger, jeg skulle ikke være material girl. Ja. Men det du ikke skal være material girl.
Jeg tror sammen, at vi bliver copyright infringement, hvis du siger mere. Copyright. Hvor skal vi op? Derop! Kan vi gøre det? På sælke? Ja. Hvad? Men jeg tror godt, jeg kan komme derop. Jeg er næsten fuld, så jeg tror godt. Jeg hjælper jer, når jeg er oppe. Hvis jeg får dræbt mig. Lad lige være. Okay. Bobber og Vicky, jeg er heroppe. Jeg hjælper. Victor. Jeg kan ikke lide, hvis det er Alpine. Nej. Jeg lever det. Vent, jeg ekoer. Jeg ekoer sådan lidt. Hvis jeg sådan siger noget højt, så ekoer jeg. Toilet. Bro, vi bliver suget af toilettet. Yeah. Hjælp mig. Oh god. Sorry for ekoet, men... Ja, min første video. Wee. Vi er næsten oppe på toppen. Jeg har healing, hvis du må bruge for det. Ja. Hvornår fik du det? Nå, jeg fandt det der normalt, eller vi fandt. Nå. Husk at koge jeres bandages. Jeg er med Bing Bang. Bing Bang, så jeg koge dig. I think that's a bad idea. Hvorfor? You should ask your friends for help. Der er en lille bitte resting spot. Hvorfor siger du ikke noget? Hej. Sådan der. Victor har... Shout out til Victor for faktisk at sige noget. Victor har abandonment issues, det er derfor. Bobber, hjælp mig. Hjælp mig. Tak. Victor. Den har... Tak. Hvad? What? Godt, man ikke kunne høre. Jeg lige startet video. Han sagde noget dårligt. Få ham ned ad bjerget! Får du genføde? Får du at få Victor genfødt eller hvad? Lav af. Yeah. Vi er allerede ved den første. Yeah. Og ingen er stået, som vi normalt gør, fordi vi hele tiden holder nu. Scout FIG. Jeg tænker, jeg holder den. Det er nice. FIG. Hey, hvad er på en mushroom? Hvem har taget min mushroom? Vicky? Hey! Nej, Bing Bang, jeg koger dig nu, okay? I think that's a bad idea. Ben, skal jeg koge dig, Bing Bang? Maybe, det tager jeg som et ja. Men hvem er backpacken nu?
Altså, vi har en, så vi burde have 2. Hvem har den anden? Bobba, har du den? Jeg smed den anden backpack væk. Nej. Jeg tror ikke, Victor gad have noget weight. Victor er meget greedy med hans stamina, det er derfor. Jeg må gerne have 2 bare stamina. Ja, det ved jeg godt. Nogle bare. Den lige på mig. Gør det. Nej, han har skåret first Emil. Det er faktisk. Han har skåret first Emil. Emil, han har skåret first. Gå væk! Hjælp! Emil, hjælp! Jeg kan ikke gøre noget. Emil! Vicky, lad lige være. Lad nu være, altså. Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være. Tak. Hej, altså. Jeg har aldrig. Du got to be kidding me. Jeg vil gerne nogle healthy button crumbs. Please sig mig, du har faktisk fundet nogle gode. Er du okay? Ja, okay. Sådan. Ja, når jeg er oppe. Nå, han er kun dernede. Men dem kan man spise. Havde de ikke et X på? Ja. Ja, de har en kryds på. Ramt på. Jeg har aldrig en, så jeg bare bruger den her. Hvorfor gjorde du det? Fordi der er en achievement. Bro, det er det Tenderfoot. Bro, det er det Tenderfoot. Ja. Det var også, hvis du skulle kigge. Vi kunne heller ikke finde ud af det, så det er også fint nok. Men hvor er Victor? Han er derovre. Jeg har dig, når du kommer op. Kan man godt nå op? Jeg har godt, jeg gør det. Nej, der er nogle espadane ting. Pas på. Ikke falde ned. Kan vi ikke tage den der vejen op? Jeg har det hus her. Jeg tester det ud. Ikke tage med op. Ikke tage med op. Jamen, jeg kan godt nå det op. Ej. Vi skal se noget her. Ja, jeg når det ikke. Ned vejen, Arvald. Hjælp mig. Emil! Roberto! Victor! Kom nu. Jeg gjorde det! Roberto! Roberto? Jeg faldt ret langt ned. Nej! Jeg faldt ret langt ned. Nej. Jeg var nede på bunden. Er det overlevet du? Jeg overlevede. Nej, du kan lige så godt. Jeg prøvede til at falde ned og fik brødkram op. Og så var der sådan en ting, der eksploderede i mig. Damn. Så var jeg helt vejen nede på bunden igen.
samle op hjem lidt. Ja. Hvad med Victor? Hvor han er henne? Victor, hvor er du henne? Jeg er ret død. Døde du? Nej. Men jeg er ret kun. Ja. Amal, jeg er på. Du bliver nødt til at sætte en shell fungus. Fuck. Victor, du må ikke sige banord. Du må ikke sige banord. Kan du få en bandit? Hvorfor er det hele sådan der? Victor, du må ikke sige banord. Ja. Vi kan hoppe på rebet. Du må ikke sige en no-no-ord. Yes, jeg gør det. Herovre. Dreng, er der nogen, der har granola-bar eller sådan noget? Må jeg gerne få brugen? Ja, okay. Bare dem, der har brug for den, vi tager den. Barry. Oh. Victor falder ret langt ned. Ja, det ved jeg godt. Victor, er det stadig okay? Ja. Overlevede du? Ja, du faldt bare. Der er ikke nok stamina til at gøre noget her. Vi kommer. Må jeg gerne få en medkit? Okay, Victor, jeg kommer på den rope spool derovre. Hej hej. Jeg overlevede. Vicky, rope spool. Okay, dreng, nu skal vi lige tage os sammen. Det er rebet. Men hvem har mest stamina her? Okay, Roberto, vent deroppe. Jeg viser lige, hvad du kan gøre. Fordi jeg får nogle ret gode måder at komme op. Victor har ikke nok stamina. Oh. Hopper. Victor, hvis du hopper... Vicky, dreng. Nej. Vicky, hvis du hopper ned, kan jeg bruge den her scout efficiency på dig. Vicky, den gør sådan, nu bliver revivet. Du kan godt revive dig. Victor, Bobber, hjælp mig lige. Så jeg skal lade mig dø. Nej, bare lad være. Roberto, prøv at komme herned. Jamen, jeg kan intet gøre. Jeg lader mig bare dø. Lad mig revive. Hop, du skal herop. Så skal du gå hen på den her, og så skal du hjælpe mig. Okay. Jeg kom ind og suicide, fordi jeg kan intet gøre. Så. Ikke sige dem der. Ikke sige no-no-ord. Ikke sige no-no-ord. Jeg har fået lidt poison. Okay, bare kom. Du kan tage en anden en. Jeg tror godt, du kan tage en anden. Du kan tage den her, der fører herop, så jeg tror, det er ikke den her. Det er den her der. Ja, godt. Hvad laver du? Nej, Victor. Er det okay? Ja. Og selvfølgelig er der healing ved siden af mig. Roberto overlevede det. Og bare totally okay. Der er healing lige ved siden af mig. Du kan nå den. Man kan jo lige godt revive os, hvis du bruger scout. Ja, men det kommer jeg ikke til. Vicky, kan du godt lige rykke dig lidt til siden? Ja. Tak. Altså, jeg er lige ved sådan af healing. Det er det irriterende. Det er der med Disney Room, så jeg lige ved sådan af. Hvorfor brugte du det ikke? Fordi jeg faldt ned, og jeg så mit bag mig, fordi jeg kunne vende mit hoved. Havde du ikke en medkit? Den brugte jeg op, da jeg faldt ned der. Tror jeg kan hoppe hele vejen derhen? Ja. Du var tæt på det der. Jeg troede lidt, du ikke kunne. Jeg ville have ændret. Nej, jeg tror nok, jeg ville bruge den her. Hvis det var.
Okay, spis det der. Spis det der. Kan man spise dem her? Det tror jeg ikke, men du poison går væk. Jeg har spist... shell fungus. Man kan aldrig have nok shell fungus. Oh my god. Prøv lige at gå herover. Du kan også spise... Jeg tror ikke, de penge er sunde, men de giver meget mad. Nej, okay, det kan man ikke. Jamen, du skal bare gå under hjørnet. Men jeg vil gerne derhen. Men jeg tænker bare, at jeg går herop. Der er 3 stykker af mad derovre. Hvor? Nå, det er... Nå, der er en vej meget tæt på der. Du skal bare gå opad. Okay, ja, altså derovre. Ja, der er en vej. Man skal altså tage det hele vejen ned igen. Ja. Eller du kan bare... Eller du kan... Jamen, herovre. Gå herover. Ja, jeg går derover. Ja. Emil! Jeg ved ikke. Bobby. Er det herovre? Hvad sker der med Victor? Okay, få de der bananer. Amal, de lille i de der bær derovre, de giver dig meget ekstra stamina. Ja, men jeg tror ikke, jeg kan nå det. Nej. Ej. Hippie. Nå, det var et loss. Okay, guys. Tænker jeg, at vi ser jer i næste video. Vi ses, og have en god dag. Og husk også like og subscribe.